Så skat, spiser du frokost? Smager det godt? Bøvs. Prut. Du giver den gas, hva'? Vil du gerne have mere? Mere? Skal mor give dig mere? Tak. Skal mor lave mere? Skal mere? Jubi! Skal du have mere? Ja. Er det lækkert? Dejlig frokost. Au! Hvad siger du af til? Det er god bacon lever på steg. Smager det godt? Øj, du er sulten, hva'? Dejligt med noget mad. Amalie, hvor ryger maden hen? Ryger det ned i maven? Ryger det ned i din bag? Hvor er Amalies bag henne? Hvor er din mave henne? Amalie, nu leger du vist. Du er fjollegøj. Hvor er Amalies mave henne? Amalie, hvor er din mave henne? Au! Hov! Røg den ned på gulvet. Amalie. Au! Amalie. Au! Hov! Kom du til at smide den på gulvet? Au! Hov så. Smager det godt? Hey!